Hej sammen, i dag skal vi spille Minecraft med Thielift, og vi spiller ind på en server. Det hedder King's Prison. Ja, King's Prison. Og IP'en er nede i beskrivelsen. IP'en er nede i beskrivelsen, og det, der er ingen, der kender den, tror jeg ikke. Ingen. Det er næsten 100% på. Ja, ja, så din klasse, men ja, ja, I ved, hvad jeg mener. Og det er en prison server. En prison server. Og den er lækker. Og vi har allerede fået skaffet nogle ting, ikke? Og jeg er snart råd til at komme. Nej, du er. Hvad? Du er ikke ejer. Nej, jeg er ikke ejer. Du sagde, du er ejer. Eller, sagde du. Nej. Nå, men jeg viser lige rundt. Her er der sådan en shop, og så kan du sælge alle de der ting. Og så her, der er donator room. Hvis du har donator, så kan du komme derind. Vi kan ikke komme derind. Men er det ikke bugget eller sådan noget? Du kan ikke... Og hernede, så er der træ. Ja, træ og sukker, tror jeg det var. Var det ikke det? Sukker og træ. Sukker, det er bedst. Easy monies. Så får jeg ikke engang noget, mand. Nå, det gør jeg. Easy monies. Slet er det, jeg skal money, money. Det har vi så gjort helt. Så har vi fået mange, i hvert fald. Ja, vi har fået mange monies. Og så har vi... Jeg har 15.000 i hvert fald. Nå, og så er der tre her. Tre. Jeg troede, det var træer, som man skulle hugge. Fordi det der, det har jeg nemlig ikke set. Nå, men og så er der B. Jeg skal lige se. B. Der er nej, C. A-rum. C. A-rum. A. Og B. Så er der B derovre. Og her... Kan man komme ind, og så her til venstre. Her er mine. Og kan man, egentlig godt, få, kan man egentlig godt få diamonds eller sådan noget her i? Nej, guld. Man kan få jern. Og guld? Nej, det er, ja, nej, B. Deroppe i B, man får guld. Så. Nå, og så A, hvad kan man så? Jeg har ikke været i A. Men ja, her, A. Her, så kan du åbne casino. Casino, og jeg har nogle. Jeg har 15. Klart. Og så har jeg celler her. Celler. Og vi har Jeg har købt en celle. Ej, jeg skal have sukker. Hvor har jeg ikke sukker? Nej, weed, mener jeg. Jeg har ikke weed. Weed, give me weed. Der er ingen weed. Jeg skal have weed, mand. Der er ikke noget weed. Nå, jeg går ned til Black Market, så og, vi også lige ja, der Black, ja, vi viser også lige, hvor Black Market det er. Hvad den, hvor og var den henne? Nå, den var der. Man kan skade en anden herude. Ja. Man kan skade en anden herude. Nej, du skal. Nej. Så går vi her til højre og her og herned. Ja, her til venstre. Det her. Var det der til venstre? Ja. Og så her, så er det Black Market, så kan man bare stå sådan her camp. Man kan camp der, så kan man bare lige vente. Og så kan man bare flække den, og så kan du også gøre sådan, og det her, det er hvor Black Market var, kan lige vise. Ja, så skal vi lige gå igen. Ja, her er Black Market, så kan man lave alle mulige ting her. Hey, jeg skal lige købe nogle seeds. Jeg må ikke sælge sukker. Sukker. Hvor mange er det nu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Er det 8? Nå, så kan vi være... Skal du ikke have jord? 8. Jeg har jo jord i min selv. What the fuck er noget der? Der er ikke noget der er noget. Men jeg kan også lige vise jer, man kan også camp her. Camp her. Og prøv at se. Camp her. Det her det er den vej, man kommer ud. Kan man bare stå og camp sådan her. Kan bare stå og camp. Så det er easy kill. Easy kill. Og jeg skal lige hurtigt tilbage til min selv. Hurtigt til. Tilbage til min celle. Det her nede. Det. Olli. Min celle tilbage. Her. Hvad? Nej. Er din celle dernede? Nå, okay. Nå, rip. Jeg troede, jeg havde mere plads. I freakwood, så er der... så er der en tak mere plads. Jeg tror, jeg skal have en jern der. Okay. Der. Og så går jeg lige sådan her. Fordi det skal være sikkert. Er det ikke sådan? Jeg kan sende sukker her. Ej, jeg kan ikke åbne. Willy.
Kan vi ikke åbne? Skal jeg så gå sådan her, eller hvad? Nej. What, jeg er virkelig lort til at bygge i Minecraft. Det er jeg virkelig. Sådan rigtig virkelig, sindssygt virkelig. Sindssygt. Så er der også hvor man kan skrive kit. Ja, kan man godt få kits? Ja, det ved jeg. Jeg kan ikke huske det. Kan man åbne? Ej, Willy. Der er ikke plads. Hvad skal jeg gøre? Jeg skal have en kiste. En hemmelig kiste. Okay, der. Jeg kan ikke. Nå, jeg kan godt åbne, yes. Man skal aldrig hold en chest i hånden. Aldrig. Sådan aldrig. Og jeg dræbte Silas, fordi han havde åbenbart guld på sig. Ja, sutte dig selv. Nej, lad være. Jeg gjorde ingenting. Hvad skete der? Hvorfor råber du? Hvad er der sket? Ja. Ha. Hvad er der sket? Det er ikke sket nu, er der? Hvad er der sket? Kan man godt se nu? Det er meningen, man ikke skulle kunne se nogle seeds. Nå, det er lige meget. Fordi så er der nogen, der... Hvis der er sådan noget i FreeGood, så er der også sådan noget... Sådan hvor man... hvad nu det hedder? Det hedder et eller andet rengøringstingling, og så tjekker de, om man har sådan noget seeds og det der. Så skal du bare... Tag alt på dig. Jeg mistede alt, fordi jeg ikke vidste, hvad det var. Så mistede jeg alt, hvad jeg havde. Jeg havde næsten en stak brød. Og magnetos? Så mistede jeg det. Skal vi lave magnetos, Oliver? Magnetos? Hvad er magneter? Monies. Ja, monies. Jeg har nemlig 15 keys. Nej, men jeg har også 15 keys. Dem åbner jeg. Ej, den åbner vi til sidst. Ja. Så ser vi, hvad der kan ske her. Ja. Og jeg har også lavet en blandt har egentlig resettet. Ja, der går kun 1 minut, så bliver det resettet, eller et par sekunder, jeg kan ikke huske det. Det bliver i hvert fald resettet hurtigt. Hvorfor? Det er nok lidt, jeg ved ikke. Jeg kan ikke huske det. Nå, men ham, der har serveren, er ikke din ven? Okay, den bliver lige... Der bliver nogle lige lejde om igen. Jeg skal have nogle lækre renos. Måske skulle han lave sådan 2 shops. Eller en shop i midten. Fordi at man skal gå mega langt til shoppen. Jeg prøver lige at gå tilbage til shoppen. Nej! Hvad var der? Jeg troede lige, jeg havde brugt mine big eggs. Kan man ikke sætte blok her? Jo, man kan ikke sætte bloks. Så tror jeg lige, man kunne spørge en inden. Jo. Nå, men jeg sælger det her ting, og så åbner jeg kisten, tror jeg. Jeg åbner kisten. Kis? Hvad for vej er det? Okay, jeg er sindssygt lort til at finde vej. Det er lige... Altså, skal du åbne, eller hvad? Ja, altså, hvis jeg får råd, så skal jeg... Køb man ind til B, og det koster 35.000, gør det godt? Jeg resettede nu min. Og hvad kan man egentlig ind i midten? Det ved jeg faktisk ikke. Nej, det er kun for vagter. Tror jeg. Er det ikke kun for vagter? Hvad for noget? Den der ting ind i midten. Der er noget ind i midten. Sådan en tårn. Jo, det er kun for vagter. Altså. Ja, kun for vagter. Kun for vagter. Og nu sælger jeg lige noget. Så. Dem. Der var lige på bøvs. Men det gjorde jeg ikke. Jeg ved, man kunne få diamond her. Hallo, skal vi ikke lave noget frækt? Hvad er det så? Vi skal er der egentlig jord et sted, hvor man kan weed. Håbe? Vi skal lave weed. Vi skal, du. Det er jeg i gang med. Jamen, hvordan har du fået det? Black market. Så putter det der på. Okay. Jeg har jord.
Du har købt det på Black Market, ikke? Jo. Og den der sælger havde, der var der allerede jord i. Holdt okay. Det var hele. Det er det Sigus. Kan du gå ind i den? Nej. Og han har ingenting. I hvert fald, jeg kan i hvert fald ikke se noget. Og ikke ret meget, i hvert fald så. Jeg skal lige lave en... Ej, jeg har ikke råd til det. Really? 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 Så har jeg skal have en ovn. Og så selvfølgelig, så har jeg... Har du sten på dig? Meget sten? Jeg har en ovn, ja, i hvert fald. Har du sten? Ja, jeg har sten. Må få noget. Kan du ikke selv mine dem ikke sten? Ja, okay. Okay. Jeg er down. Jeg er for down. Det skal du også tænke på, jeg er down. Jeg er down, selvom jeg lige har været til kamp i dag, og så... Jeg har også været til kamp i dag. Ikke ishockey-kamp, men fodboldkamp. Nej. Ikke? Ja, jeg har været til fodboldkamp. Hvor mange var det, du havde i min kiste? Hvad? Jeg tror, jeg nok nu. Bam, bam, badabadab. Jeg skal lige hurtigt sælge alt mit sukker. Jeg har sådan 3 stak sukker. Hvor meget fik du? Hvad? Hvor meget? Hvor jeg fik 43, og så 64, så. Hvad giver mest? Hvad for det giver det samme. Ja. Man får mega mange penge af det, faktisk, på en måde. Man får ikke sådan sindssygt mange penge. Man får halvdelen på en måde. Halvdelen. Jeg tænker, vi skal... At jeg åbner kiste. Kiste. Ja. Det gør kiste. Kiste. Og måske så kommer der flere videoer her. Ja. I alle sammen kan spille i den her. Hvis jeg sagde det. Hvis I troede, den var privat serveren. Men det var, er den ikke. Serveren er ikke private. Nej, jeg troede jeg... Serveren er ret god. Hvad er det, jeg laver? Jeg er skrald til det her. Hvad er det, jeg laver? Jeg er så dårlig til at huske. Jeg er så lort til at huske. Ja. Så nu har jeg i hvert fald nok sten. Jeg skal bare have 2 ovne, og så sætter jeg dem et sted. Så er min celle rigtig flot. Den er rigtig flot, den er. Nu lige har gjort det her. Ja, nu er min pikke af. Kan jeg godt have den? Skal jeg sådan noget? Ja. Der. Ja. Jeg skal lige gøre noget. Jeg ved lige, hvad jeg skal gøre. Jeg kan ikke vise det. Åh, man, hvad det er. Jeg bruger det her. Sigo, prøv lige at komme herover. Jeg kommer. Sigo. Jeg skal bare lige sælge. Alt det her, mand. Sigo, kom lige her. Jeg ikke gør mig. Hvad? Jeg skal lige have pickaxe. Jeg skal også lige gøre noget. Og så smødes vi lige. Wax. Så skal vi lige mødes. Nej. Hvad, jeg gør ikke noget? Nej. Hvad? Nej. Hvad laver han? What are you doing? Nå. Jeg skal lige få det sælge noget, så kan jeg vise dig, at det kommer med. Jeg skal ikke vise dig noget. Nå, ikke alligevel, hva'? Nå, ikke alligevel, hva'? Nej. Vi skal åbne kiste nu. Vi skal åbne kiste. Kiss, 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 kiss,
Kiss. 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 Det kommer aldrig forbi. Det kommer aldrig forbi. Oliver her. Oliver her. Dale fuldstændig. Nej, ups, jeg kan ikke vende mig om. Jeg kunne ikke vende mig om. Sikko, kom lige her, og jeg kan lige vise dig noget. Det er faktisk rigtigt, jeg skal vise dig noget. Det er faktisk rigtigt, jeg skal vise dig noget. Og det mener jeg. What? Ej, prøv lige at komme herover. Kom lige herover. Jeg skal lige vise dig noget i min celle. Jeg er det, nej, der. Jeg er det der lige i min celle. Hvordan er det, man en? Det var det der... Hvad for noget? Ja. Nå, men vil du lige ind i min, eller hvad? Ind i min celle og kig. Vil du ind i min celle og kig? Hvad? Den er her, hvis du gerne vil se. Jeg kommer lige op, jeg skal lige bygge noget. Okay, jeg kan faktisk ikke bygge noget. Hvorfor vender du derude? Prøv at se, kom, prøv at se. Er det ikke nice? Prøv at se, jeg har allerede weed. Prøv at komme. Kan du se det? hej. Nej. Jeg gjorde ikke det. Ja. Aldrig timer, Oliver. Okay, jeg giver lige tingene. Fik du kiss? Har du kiss? Ja. Hvad skal jeg lige? Har du kiss? Bastus. Hvad? Jeg troede, du havde kiss. Har du kiss? Nej, jeg har ikke kiss. Nå, men så køb nogen. Så køb nogen. Ja. Okay. Køb nogen. Køb 15. Køb 15. Okay, det er okay, nu spiller jeg min penge. Jamen, du vinder også penge. Du vinder jackpot, det ved jeg jo. Hvorfor gik du ud? Kiggede han lidt? Jeg gik ikke ud. Nej. Kick. Kan man hvorfor? Kan man godt kick? Man må åbenbart ikke spamme mere at trykke ind. Mit navn er Carsten. What? Mit navn er Lalalo. Kommer du ind, eller hvad? Jeg er på vej. Jeg blev banet. Ej. Failed to connect this server. You are denied to join this server. Men det er et øjeblik. Jeg åbner lige en key, så. Hvad får jeg? Hvad får jeg? What? Jeg er banet for serveren. Silla, baner du ikke serveren? Er det fordi, har du spammet det der AS Adwin? Nej. Jeg spammer med at trykke på det der skilknappen, altså skilu. What? Det får man også. Ej, jeg fik ikke jackpot. RIP. Jeg så lige jackpot. Det får man altså også kigge på normalt. Det er ikke mig, der har gjort det. Det gør man normalt. Du skal bare lige vente sådan, der går i 30 sekunder eller sådan noget. Og det har ham, der har lavet serveren. Ham her. Ja. Ja, hej. Ja, så går man bare. Og her er du, Olli. Ja. Ja. Okay, hej, Uti. Så siger jeg bare, hej, Uti, hva? Hej, YouTube. Nå, så nu kom du ind. Hvad får jeg? For gold. Jeg får gold. Easy peasy. Lemon squeeze. Det er bare lige inden for dig, men det er ikke bedre end guld. Fordi prøv at se her. Prøv at se her. Det koster. Gold koster. 100. Nej, ikke. 500 og 200. Hvad er det, du har du guld? Ja, jeg har guld, og jeg kan ikke åbne kisten. Er du sikker på, at det er guld? Var det diamond? Ja, der står gold key. Åh, jeg får guld igen. Easy peasy profit. Hvordan kan Oliver så åbne den, når du ikke kan? Må jeg se den? Prøv lige at kaste en. Kast en til mig. Jeg kunne godt åbne. What the fuck? Det forstår jeg ikke. Jeg skal have min penge tilbage. Jeg kan ikke gå.
Silla, prøv lige at købe en ny, ellers så giver jeg dig pengene tilbage. Prøv lige at købe en og prøv at se, om du går med. Du får lige en, eller må jeg beholde den? Prøv lige. Okay. What? Og nu får jeg jackpot. Nå, prøv at se. Nej, Silas, jeg ved godt hvorfor. Hvorfor? Det er fordi, at når du har spammet det der, ikke? Så er du blevet kigget, og du kommer ind igen, så skal du vente noget tid. Rip dig. Se her. Nu. Nu får jeg. Ja. Så må du må lige vente. Åh, for jackpot. For jackpot. Fik jeg jackpot? Jeg fik ikke noget. Hvad det gør? Jeg spammer mig bare imens. Så husk du emeralde jackpot. Hvad fik jeg? Fik det der igen. Åh, man. Man kan se det her. Hvad var det, du fik? Man kan se det her noget. Kul, det er det dårligste, og så er der iron. Guld. Jeg har kun fået... Jeg har fået kul 3 gange i træk. Jeg tror, man skal have lidt mere større procent for at få andet. Andre ting. Ja. Jeg får jackpot! Ja. Jeg får jackpot! Okay, ej, det går ikke. Skal jeg lære dig sådan en rige numse? Og nu kan jeg åbne den, mand! Og nu kan jeg åbne den, mand! Hey, vil I se noget sejt? Jeg viser jer lige hurtigt. Jeg skal lige hurtigt gøre det. Hallo, giv mig min Hallo, det virker ikke, Niklas. Okay, så dræb den til mig, så giver jeg pengene tilbage. Jeg skal lige hurtigt gøre noget. Hvor mange har du købt, Tiller? Har du købt alle dem der? Jeg har faktisk købt 10. What? Hvorfor? Jeg troede, jeg gav dig jo nogen. Har du allerede brugt dem? Prøv se her. Ja, jeg har brugt dem. Hør mig. Hvordan lyder jeg? Oliver, tænk, vi skulle... Hvordan lyder jeg? Fint. Jeg spørger, hvordan lyder jeg? Hallo, sig mig. Kan du høre mig? Kan du høre mig? Ja. Hvad lyder jeg som? Hvad lyder jeg som? Jeg lyder bare som Oliver. Lyder jeg ikke som en baby eller sådan noget? Virker ikke mit voice changer? Virker det... Lyder som en baby. Nej, du gør ikke. Lyder jeg som en mand nu? Nej. Har hvad? Nej, du lyder som en... Lyder som det normale. What? Nå, rip. Det gad ikke virke. Hvad fik jeg? Jeg fik guld. Easy peasy. Og hvad laver du der? Skal jeg så dræbe dig, eller hvad? Jeg tror, du skal dø. Nej. Dø! Du kan ikke slå herinde, Oliver. Det ved jeg. Du kan ikke slå herude. Du skal lave flere steder, hvor man kan slå andre. Nej. Hallo. Nej, ikke gør det, Niklas. Ellers vil han slå mig ihjel hele tiden. Jeg så gerne, at han slår dig ihjel dem ad gang. Ja, easy peasy. Det er easy kills og easy gratis ting. Easy gratis ting. Har man egentlig større procent chance i Diamond? Nej, det er også 1%. Det kan du også se. Du kan se, hvor mange procenter der er, hvis du venstre klikker. Ej, jeg skal have jackpot, please. Kan du godt sådan få jackpot? Nej, det kan jeg ikke. Jo, gift jackpot. Kan du ikke? Jeg skal have jackpot! Jeg skal også lige sige noget til jer alle. Hvis I gerne vil se en serie med det her, så må I gerne huske at like og subscribe og alt det der. Og smid en kommentar og alt det der. Ja. I ved, jeg har sagt 1000 gange med alle mulige spil. Men Niklas, hvordan er det nu, man slår med det der kit der? Hvor skal jeg give det? Når man starter her 0 kroner, fik jeg? Ja. Easy peasy. Okay. Altså, hvis man mister det, hvad skal man så skrive? Den tager vi lige bagefter. Skriv hvad? Jeg vil gerne vide, hvis nu de taber, og de har ikke penge. Sådan der. Uden punktummet foran, altså ikke punktummet. Og hvad er det der for noget? Hvad gør det, sagde du? Ja, det giver bare en pickaxe. Træpickaxe og...
Du har ikke adgang til denne kommando. What? Du har ikke adgang til denne kommando. Okay, jeg gør lige sådan, I kan. Hvordan får man en lille kit? Sådan der. Skriv det nu. Skriv slash kit. Tools nu. Okay. Hvordan? Sådan der. Det kit eksisterer ikke. Hvad for en kit har man? Jeg har skrevet det i chatten. Altså tools. Slash kit. Altså jeg har skrevet det lidt længere op i chatten. Ja, er det bare det? Ja, så skal du godt sådan, alle får det. Kan gøre det. Nej, alle de kan godt gøre det. Når jeg lige har fikset det. Alle de kan gøre det. Jeg skal ikke bruge den her træpik. Den må du gerne få. Her. Jeg har faktisk ikke brug for den. Silas skal få den. Nej, jeg har ikke brug for den. Værsgo Silas. Her var Silas. Det kan jeg alligevel. Det er min, Oliver. Easy, jeg fik det. Ja, men jeg fik også noget, ja. Fik du det, hva'? Du får det bare her. Prøv at se. Kom her, kig på mig. Kig på mig. Jeg giver dig det her. Og så har du også bare... Giv mig noget jackpot. Easy jackpot. Jeg har jo allerede fået jackpot. Prøv at kig. Det er faktisk ligesom squeak-wheel-e-wheel-e-wheel-e-wheel-e. Se, jeg fik jackpot! Jeg fik jackpot! Oliver, det ville stå i chatten, hvis du havde fået jackpot. Det var en bug, men jeg fik det! What? Hvad fik han, Niklas? Jackpot. Jeg fik jackpot. Jackpot. Og du sagde man ikke, at jeg ikke fik jackpot. Jeg fik jackpot, man. Jeg fik jackpot. Selvom der ikke er særlig stor procent chance. Se, jeg gør det igen. Der var en, som der brugte, havde en stack keys, ikke også? Og så brugte han dem jo på guld keys, ikke også? Mm. Og han fik slet ikke jackpot. Okay, så men jeg fik stadig jackpot. Oh, jackpot igen! Ej, det er det. Det spillet der er bugget. Jeg fik jackpot igen. Jeg mener det. Jeg mener det. Prøv at komme herover. Okay. Da. Kan du ikke lige... Nu kan du slå mig. Da. Det er slet ikke, der er helt sort hernede. Det der grin der. Ja. Okay. Jeg tror, vi slutter videoen af nu. Ja. Den er bare en halv time. Vi slutter den er bare en halv time. Det ved jeg godt ikke. Ja. Okay, når vi laver sådan... Okay, Oliver, han skal stå heroppe. Oliver, stå heroppe. Ja, det er fordi, jeg er på første plads. Kan du dø? Silla, kom herover. Silla, kom herover. Jeg kommer. Så får jeg da bare det selv. Kan man godt TP til andre? Ja, det har jeg lige gjort. Så. Hvordan skal man det? Jamen, jeg skal lige sælge. TP! Hvad skal du, Silla? Jeg skal lige sælge, altså. Det er lidt sådan lidt mærkeligt. Det findes en skrrrrrrr. Det tænker skrrrrrr. Sig dig. Jeg kommer. Skal jeg kigge på? Hvor er du hen, Sigurd? Bum, bum. Kommer. Jeg er lige sød. Skal jeg? Stadig i gang. Bum, bum. Hvorfor du det der soldatskin på? Jeg kan nu. Det er mig selv, der har lavet det, ligesom. I tell a man she's not hot. Nej, Silas, du skal stå på den anden side. Nej. Nå, men jeg står her. Jeg står her, fordi jeg er den bedste. Ja,
okay. Nå, men jeg tror, jeg vil sige tak, fordi I så med, og husk at like, og husk at subscribe, og hvis I gerne vil se flere af de her videoer, så, nej, så må I gerne huske at smide en kommentar, og alt det der, som jeg har sagt før. Og IP'en, hvis I gerne vil spille den, så IP'en i lige beskrivelsen, og så kan du gå ind på den, og så kan du skaffe monies, og så kan du blive verdens rigeste mand. Kan man egentlig godt stille ud fra det her fængsel? Hvad? Kan man godt stille ud fra fængsel? Det kommer der snart efter af, så kommer der sådan en frihed. Ja, frihed. Der kommer frihed. Frihed. Så kan man bygge. Ja, så kan Erikson skøre alle mulige ting. Jo, så kan man få sådan et plot. Nej, ikke et plat, men et plot. Ja, men jeg tror, det er nok sige tak, fordi I så meget. Husk at like og subscribe, som jeg har sagt. Så vi ses i næste video.